Altså, der tror jeg så godt, jeg kunne være nævnt der. Altså, der tænker jeg jo også lige med det samme på en af de to unge gutter her, det må jeg bare sige. Jeg tænker, Grøn, han må kunne sgu, hvad tror du, 8 Candy-sange eller sådan noget? Ja, det tænker jeg også. Jeg går og forestiller mig Grøn til en Candy-koncert. Altså, jeg forestiller mig lidt sådan en Candy til lidt noget til Old Boys-holdet og plus. Ja. Nå, jeg har lyst til at sagt dig. Nej. Det gik jo meget godt til Smukfest. Jo, jeg kan jo finde ud af drik. Jeg kan da i hvert fald de fleste. Altså her, ikke? Det kan vi udelukke. Ja. Altså de unge... Du må ikke sige mig selv, vel? Jo. Så er det 100% mig. Du kan heller ikke finde ud af at høre musik. Nej, det er det. Så ikke meget ved at have mig ved til koncert. Nej. Jeg ligger bare i hjørnet og kan tage. Du ikke. Jeg tror, det er nogen af de gamle. Ja. For jeg tror, de kan sangene. Ja. Det er godt på. Det kan være, at de kan lære os noget, inden vi kommer til. Det er sgu før min tid. Der vil helt sikkert være mange ældre damer, som måske skulle vise tæt for at vælge den, som er vildest med ældre damer. Ja, det er også lidt min tanke. Så lige tre gajulshots i hånden, ned med dem, og så stå der i bar og overkrop, og synge Candice. Det tror jeg godt, Grøn her kunne. Jeg kan lige forestille mig det. Hva? Står lige og svinger med trøjen. Jamen, jeg vil have min mor med. Jeg har ikke hørt andet hele mit barndom. Men de ved jo ikke, hvad Candice er, de unge drenge. Nej. Dem skal vi ikke med. Nej. Smitter kring. Jamen, tror du, der er nogen af dem, der ved overhovedet, hvem Candice er? Ved du, hvem Candice er? Nej. Jeg snakker bare efter munden. Det var vel ikke smidt så. Nej. Det gider Simon, han ved sgu da ikke den der. Gør han ikke det? Nej. Hvem er dig? Hvordan er du? Det er ikke, jeg er ikke favorit. Er det det? Nej, jeg er ikke. Og der tænker jeg igen på kring. Jeg har set ham stå og stå bag lidt på en hun er i hvert fald ikke sammen med dig. Hun har i hvert fald været 45. Det var flot mig. Det var sikkert guld. Vi går videre. Ja, det var guld der. Så kan jeg godt være, at jeg render over en Jakob Olsen igen. Ja. Han kunne godt være en, der også har danset hjemme i stuen sammen med mor. Er han ikke også musikalsk? Det må blive godt. Jeg tror ikke, der er andre i billedet der. Sune. Han slår mig som Candice-typen. Ja, det er jeg sikker på. Arne, Jakob han kunne faktisk slå mig. Jeg mødte ham inde til Minds koncert. Jakob og Simon. Der stod han jo. Han dak jo ikke, han sang jo bare. Det er næsten nogen af de samme nogen, de spiller. Minds og... Jo. Jeg vil tage dig med, hvis det var. Ja. Hvis jeg fik muligheden, så tog jeg dig med. Det er jeg glad for. Men jeg kunne også se, at det skulle være kedeligt for dig at tage dig selv med. Ja, det bliver sådan lidt langt. Det bliver sådan lidt... Hvad laver han her?